Hej og velkommen til min første video her på den her kanal. Og det jeg vil lave, det er sådan en vlogs, og det her det er så den første vlog. Det er det. Og ja, i dag har vi haft besøg af sådan nogle folk. Kom nu, hund. Det var min hund. I kan se min hund lige om lidt. Hun hedder Mini. Hun er rigtig gangster. Vi har haft besøg af nogle folk, eller nogle af min mors venner. Min hund tisser. Og så, hvor vi fik en freaking delish pakke med kurv med slik, og så vin til mine forældre. Og så kunne det måske være, at jeg også kunne lave nogle anmeldelser af det slik, fordi det er freaking delish. Jeg har allerede smagt det. Det er rigtig godt, og vil I se min hund? Okay, så her kommer min freaking gangster hund. Hun er freaking nice. Hun tisser hele tiden. Tisser dagen lang. Men jeg bor i en by, der hedder Taarbæk i Danmark. Inde i Storkøbenhavn, så meget nice. Så hvor går vi hen, Mini? Ja, vi går ned til havnen lige nu. Så går vi bare rundt igen. Vi går ikke helt ned til havnen, fordi det overgår ikke. Jeg skal hjem på min computer. Computer freak. Ja, jeg bare kalder mig en computer freak, fordi jeg er sgu lidt en teknik-nørd. Jeg spiller også helt vildt meget PlayStation 3. Eller helt vildt meget. Jeg spiller lidt PlayStation 3. Og det jeg spiller til det er FIFA 12. Og så nogle gange spiller jeg Call of Duty Black Ops. Og så spiller jeg også FIFA Street. Fordi det er fucking nice. FIFA er mega nice. Mega sejt. Hvad laver Mini? Vi går ned til Taarbæk her. Fordi det er mega nice. Taarbæk. Dønne. Så i morgen der skal jeg op på landet, op i Hundested i Nordsjælland, og der kommer en lille vlog. Håber I nød den her vlog, og I må meget gerne subscribe, og så kommer der også en vlog i morgen. Hej hej.